Velkommen til vores tv-serie med danske EU-toppolitikere om det nye Europa. Putins Rusland er i angrebskrig mod et fredeligt naboland, og verden forandrer sig. EU tvinges til at følge med. Vi ser på, hvordan EU håndterer Ukraine-krigens voldsomme bivirkninger om inflation, arbejdsløshed og øgede forsvarsudgifter. Vi runder også EU's truede mål for grøn energi, bæredygtighed og forbedring af klima og miljø. Velkommen til. Og velkommen til dig, Morten Løkkegaard, medlem af Europaparlamentet for Venstre. Den korte version af din politiske karriere, det må jo være, at du har været både i Folketinget og i Europaparlamentet, valgt med 207.000 stemmer her sidste gang i 2019. Tillykke med det, det var ganske flot. Tak. Og du er mig bekendt den eneste politiker, der er gået den anden vej og gået tilbage til Europaparlamentet. Der har jo været en del faneflugt fra af folk, der blev valgt til Europaparlamentet og ville tilbage i Folketinget. En umiddelbar kort kommentar til det. Jamen, jeg tror, der er nogle misforståelser omkring det der, fordi hele den der forestilling om, at man tager tilbage til, og jeg tror, man skal vende sig til, at i det 21. århundrede, med den magt, som Europaparlamentet efterhånden har fået, der er det mere et spørgsmål om, at man tager frem og tilbage, at man ikke ser sin karriere enten som det ene eller som det andet. Jeg ved jo, fordi jeg arbejder tæt sammen med både Søren Gade og Linnea Liddell, som jo tog tilbage til Folketinget nu, at det var ikke begrundet af mistrivsel overhovedet i Europaparlamentet. Det var fordi, der var brug for den for Venstre i Danmark. Og så tager de tilbage. På samme måde har jeg jo hele tiden prioriteret Bruxelles, men selvom jeg har siddet i Folketinget også i en kort periode. Så man kan sige, det er mere et udtryk for, at der er en lighed mellem de to parlamenter, og folk kan rejse frem og tilbage for at hjælpe til der, hvor de gør bedst nu. Og et andet eksempel er vel Peter Kofod fra Dansk Folkeparti, som skulle tilbage, og han er altså at redde partiet, i hvert fald skaffe nogle stemmer, så de kunne blive i Folketinget. Ja. Og det lykkedes jo også for deres parti. Ja, man kan jo sige, at det er jo det samme, der gælder for, at det har galt mange år for vores udenlandske kolleger. Der er det meget mere normalt, at man gør det. Det er sådan set, det nye er lidt, at det ikke bliver sådan et sted, hvor ekspolitikere søger refugium og sidder nede, eller omvendt. Det er et meget mere aktivt miljø i dag, hvor der er meget mere brug for folk begge steder. Du har jo en fortid som TVA-journalist i Danmarks Radio, og jeg vil derfor gerne begynde med, at du er jo dybt engageret i udvalget om udenlands indblanding herunder spredning af disinformation i demokratiske processer i EU. Hvad er din bekymring, og hvad kan vi gøre ved det? Altså, ja, det er jo en meget lang titel på et udvalg, der egentlig handler om, at vi jo i nogle år har registreret, ligesom alle andre har registreret, at der foregår en bevidst underminering af vores demokratier i Vesten. Jeg tror for alvor, det gik op for de fleste tilbage i 2016, hvor vi havde Brexit på den ene side, og vi havde Trump, som vandt præsidentvalget i USA. Ja. Begge dele, der var der. Og Hillary Clinton, ikke? Præcis, hvor Trump jo blev hjulpet på vej af, at russerne bevidst underminerede Hillary Clinton, altså konkurrentens kampagne. Det er bevist i dag, det er ikke noget, jamen, det behøver man ikke spekulere så meget over. Kan du give et eksempel? Hvad gjorde de rent faktisk? De gik ind og hackede Hillary Clintons mailbokse og fandt ud af, at der lå en masse ting der, som hun havde været uordentlig med i den forstand, at hun ikke havde sørget for at være sikker nok med, hvilken type mails hun havde på hvilke mailbokse. Og så brugte de Trump-kampagnen det aktivt. Så man fik meget stor hjælp fra russerne. På samme måde fik Brexit-kampagnen i England jo stor hjælp fra firmaer, som var direkte knyttet til russiske kampagner også. Og de var jo godt i gang med også at underminere den franske præsidentkampagne. Men på det tidspunkt var det så gået op for efterretningstjenesterne, at den var helt gal, og man fik faktisk lagt millioner af falske accounts, altså falske Facebook-konti ned i forbindelse med den franske præsidentvalg, og på den måde undgået, at den franske præsident led samme skæbne som to andre steder. Ikke? Og nu gælder det vel for dig som EU-parlamentariker og de andre politikere i Europaparlamentet om at få den almene befolkning i alle landene til at forstå, at det er farligt, og man skal ikke lytte til alt muligt fake news, der kommer fra mystiske medier. Det vi gjorde var jo dengang, at i Europaparlamentet fandt man ud af, at der var nødt til at ske noget, og vi havde ikke udvalg siddende som det vi kalder ad hoc udvalg eller stående udvalg, vi havde ikke sådan et udvalg, der ligesom kunne tage sig af hele det der problem. Fordi det spreder sig over en lang række forskellige ting, både teknologi og marked og kommunikation osv. Så man oprettede et særligt udvalg. Det er det udvalg, du refererer til med den lange titel. Og det udvalg bliver jeg så næstformand i, fordi jeg er jo gammel journalist og interesseret i de her ting, så jeg engagerede mig lidt i det. Og på den måde fik jeg et indblik i, præcis hvor troede vi er. Ja. Og det var noget af en aha-oplevelse, vil jeg sige. Jeg vil ikke sige, at jeg blev skræmt, men jeg blev i hvert fald fik en helt anden klarhed i, hvor meget vi egentlig skal tage det her alvorligt. Meget mere, end vi har gjort det hidtil.
Altså, man kan ulovligt infiltrere på et valg i nationale anlæggende og også internationalt. Men Morten Løkkegaard, man kan altså også nedlægge et firma ved hacking. Arla har været nedlagt, DSB har og mange andre store koncerner. Hvordan løser vi de problemer, og hvad drejer det sig egentlig om med hacking? Det drejer sig om, at teknologien er blevet så avanceret, og de mennesker, som de kriminelle organisationer, som har set et potentiale i det her, er blevet så dygtige nu, at de har slået sig sammen, for eksempel med korrupte statsledere, med diktatorer og andre, og skabt en meget, meget ubehagelig blanding af kriminalitet og politisk pression, som gør, at for eksempel, hvis man kigger tilbage på 2016-valgene, så var der en klar sammenhæng mellem russiske mafiaorganisationer og Kreml, som bevidst ødelagde europæiske valg. Og samtidig var der en masse angreb på en række forskellige virksomheder, også det, vi kalder kritisk infrastruktur, elværker, vandværker, hvor Kreml havde en interesse i at ødelægge Europa og EU, mens de kriminelle har interesse i at presse firmaer for penge. Så der er en sammenhæng der, som vi er nødt til at få brudt, og som vi arbejder på. Jeg sidder og har været hovedforhandler i forbindelse med det her udvalg, som ikke har nogen kompetence til lovgivning, men de har så, om jeg så må sige, kunne sende nogen af os over i andre udvalg. Jeg sidder det, der hedder Indre Markedudvalget. Vi har haft en lov, hvor der handler om cybersikkerhed, som var en opdatering i lyset af alt det, der foregår her. Og der er jeg glad for at kunne sige, at vi har forhandlet en ny pakke igennem. Den hedder NIS 2, sådan i jargonen, som danske virksomheder over en bred kam er meget, meget interesseret i. I øjeblikket holder jeg en masse foredrag og er ude til en masse konferencer, fordi nu er loven vedtaget. Og den betyder kort sagt, at man går ind og siger, mange flere skal være omfattet, fordi når det handler om cybersikkerhed og hybrid krig, så er man aldrig stærkere end det svageste led i kæden. Det vil sige, at vi skal sørge for, at alle kommer med. Det er det ene element. Det andet element er, at der bliver helt skrappe krav til indrapportering, for man er altså nødt til at fortælle hinanden, når man bliver angrebet, fordi ellers så finder de der kriminelle og diktatorerne ind på de svageste steder. Og der har været en tendens til, at man ikke fortalte det, fordi det var flovt, man ikke havde styr på sin cybersikkerhed, så man hellere betale løsesummen. Ja. Og det tredje element for at undgå det er, at vi har nogle solide bøder for ikke at være med, for det er vi simpelthen nødt til at belære der erfaring, fordi det er meget, meget svært for folk til at gøre det her frivilligt. Mange virksomheder har simpelthen kalkuleret med, at det er bedre at betale bøderne, end at skulle investere i noget ny cybersikkerhed. Der siger vi nu, at de bøder bliver nu så store, så vi gør det valg nemmere for virksomheden at gå ind og sige, prøv at høre, nu må vi altså tage den investering og få den sikkerhed på plads, fordi det er ikke bare et spørgsmål om, at der sidder nogle byråkrater nede i Bruxelles og skal straffe os. Nej, det er et spørgsmål om, at hvis vi skal overleve som virksomhed, så skal vi simpelthen have styr på cybersikkerheden. Manipulationer her, det er et problem, vi skal tage alvorligt. Det er mega problem. Og vi skal også tage klimaforandringerne alvorligt, Morten Løkkegaard. Det er et også af dine kerneområder, eller bekymringer i hvert fald. Hvad gør vi, når en hel masse penge skal gå til krigsoprustning, og vi ser mange andre problemer tårnes op, der koster penge? Men vi skal vel følge EU's klimaplaner og blive CO2-frie? Ja, nu er det lidt flot at sige, at der er penge nok, men vi har allerede investeret en utrolig masse penge i klima. Altså hvis man kigger på de hjælpepakker, som jo blev sendt afsted i forbindelse med covid, altså coronapandemien, jamen så sendte vi jo 800 milliarder euro afsted ud i systemet for at hjælpe til de stater, som havde det hårdt med coronabekæmpelse. Men at de penge var jo op mod en tredjedel øremærket til projekter, som altså havde noget med klima at gøre, for man på den måde sikrede sig, at kan man sige, corona bekæmpelsen gik hånd i hånd med klimaindsatsen. Så på den måde, mange af de penge er ikke blevet brugt, fordi der er simpelthen mange stater, der simpelthen ikke har systemer, der er udviklet nok til, og virksomheder, der er dygtige nok til det. Så vi har, jeg vil sige lige nu, at det store problem i forbindelse med klimaindsatsen ikke penge. Det er simpelthen, at der er mange, der ikke er rustet til at bruge de penge, som allerede cirkulerer i systemet. Det er ikke det samme som, at vi ikke færdes penge, når det kommer dertil, for der skal bruges mange, mange flere penge, og du har en pointe i, at i øjeblikket går hovedparten af de penge, der bliver skyllet ud i systemerne, det går jo til ammunition til Ukraine, til hjælp, til at vi skal bruge altså ufattelig mange milliarder på at genopbygge Ukraine, når vi på et eller andet tidspunkt får fred. Så det er rigtigt, der er pres på systemerne, og vi er også i en situation, hvor økonomierne er presset, fordi at vi jo af Ukrainekrigen desværre har betydet meget stigende priser på energi og på fødevarer, og inflationen af samme grund også er steget voldsomt, og på den måde bliver finanserne over det hele presset. Så det er de udfordringer, vi står midt i, og ja. det har vi ikke fået løst endnu. For at bruge den brede skala, så er vi i en situation, hvor
Tyskland og Polen, de er ved at overveje at genindføre kulproduktioner, ikke, og andre fossile brændstoffer, som forurener. Og samtidig så har du en kollega i Europaparlamentet, som siger til os, at vi skal overveje atomkraft, fordi han er landmand i Sønderjylland, og han ser en fremtid, fordi her taler vi også om ren energi. Det var overraskende for os. Hvor står du henne i den debat? Jamen, jeg er helt enig med min kollega. Nu er han vist også venstremand. Ja, altså venstre har jo været nødt til at genoptage, eller hvad det hedder, genbesøge, som det hedder på nudansk, det her spørgsmål om atomkraft. Og det har vi, fordi hvis du kigger på det energimix, som vi kalder det, der skal være i Europa for at gå grønt, så er man nødt til at nå de mål, som de meget ambitiøse mål, som vi har sat os. Så er den hårde sandhed, og det kan man ikke gøre med vindmøller alene. Det kan man ikke gøre med det, vi kalder vedvarende energi alene. Du er nødt til at kigge på hele paletten. Og der er atomkraft altså den reneste energiform, du kan få. Og derfor er vi nødt til at gøre op med nogle af de dogmer, der eksisterer omkring atomkraft, og som har været styrende i den danske debat nu i 40-20 år, hvor man ligesom har helt at sætte bort fra det og investeret anderledes. Hvad betyder det? Det betyder jo ikke nødvendigvis, at Danmark pludselig skal til at ændre politik. Vi har jo satset på de vedvarende energikilder. Vi er enormt dygtige til de her ting. Så derfor så skal vi selvfølgelig ikke opgive det. Men der er jo andre lande, Frankrig for nu at tage et eksempel, som er fuldstændig afhængige af atomkraft. Finland, som lige har bygget et helt nyt atomkraftværk efter alle nutidens standarder, som har investeret i det. Det er jo enormt dyre anlæg. Og det er en energiform, som sagt, som er med til at lade os komme i mål. Så vi er jo nødt til at erkende, at atomkraft er en del af det europæiske mix. Ikke nødvendigvis det danske, det tror jeg ikke på, men når det så er sagt, så har vi jo altså virksomheder i dag, faktisk danske virksomheder, som er eksperter i en ny form for moderne atomkraft, hvor man kan komme ned i skala, helt ned til en containerstørrelse, og kan medvirke til at give energi til for eksempel 1000 husstande. Det er ting, der kan sættes på en pram, som ligger i en havn, som kan sejles rundt, hvor der er brug for det. Det er en meget, meget mindre risikofyldt operation, fordi den nye form for atomkraft ikke indebærer de her enorme reaktorer, som giver risiko for spredning, hvis der er ulykker og sådan noget. Så vi er nødt til at kigge på det på en anden måde, og det er det, min kollega har sagt, og det bakker vi op om i Venstre. Ja, Asger Christensen, han mener jo så også, at hvis man lægger CO2-afgift på det danske landbrug, så flytter det bare til udlandet, ikke? Og så har vi ikke et større problem. Men så må løsningen vel være en CO2-afgift på landbruget i hele EU? Ja. Og det er også der, vi er i Venstre. Asger har jo er meget passioneret omkring det der synspunkt med CO2. I Venstre ligger vi der, hvor vi siger, at der kommer en CO2-afgift. Det vigtige er, at den bliver ens for alle. Ja. Og dermed, at vi dybest set skulle det jo være en global afgift, hvis vi endelig skulle være ideelle og komme med en ideel betragtning på det her. Men i hvert fald som minimum EU, og så må vi se, hvordan vi klarer det i forhold til resten af verden. Fordi Asger har jo en pointe derved, at vi kan jo ikke noget, vi gør det alene. På den måde gør vi det umuligt at konkurrere for vores egne landmænd. Og i den forstand, hvis vi udkonkurrerer vores eget landbrug, så ender vi jo med, at folk køber deres produkter andre steder, hvor landmændene forurener meget mere. Og sådan noget. Så det giver jo ingen mening i CO2-regnskabet i sidste ende. Så vi er nødt til at gøre det her smart og klogt. Ja. Vi skal til noget andet, fordi vi står jo i en situation, hvor der bliver hældt millioner af euro ud til Ukraine. Og det er alle sådan set jo enige om, det er da godt i EU. Men vi skal jo også have opfyldt kravene om at få brugt 2% af bruttonationalproduktet i fremtiden for overhovedet at være med i NATO. Hvad siger du? Skal vi endnu højere op, som vores statsminister i Danmark har sagt for nylig? Det kommer også an på, hvor dyrt vi køber tingene, og hvad det sidste ende koster at gøre os klar til de udfordringer, der er. Men i princippet ja. Altså, jeg kan ikke se, altså den der 2%-grænse er jo vedtaget tilbage i 2014, det er jo efterhånden ved at være 10 år siden, fordi der satte man sig så det mål, der er sket rigtig meget sidenhen, så det handler om, er jo ikke så meget, om det er 2 eller 2,5 eller 3%, det handler om, det er, hvad skal der til, for vi har et forsvar, der rent faktisk matcher de standarder, der er i dag, og som kan matche Rusland og andre trusler, som vi kigger ind i, og der er vi jo slet ikke, altså det er jo dybt bekymrende, det man hører fra forsvaret selv, vi har ikke nogen egentlig her, der er operationel nu. Vi kan sende nogle soldater ud. Der er ikke engang nogen klar til at erstatte dem i Baltikum, når de skal hjem her om lidt. Vi sender vores kampvogne selvfølgelig, og det er jo rigtigt at gøre det afsted til Ukraine, fordi de skal bruges der, hvor der er brug for den. Men vi har jo egentlig ikke det materiel, vi skal bruge. Vi skal investere måske i ubåde, hvad ved jeg. I nye jagerfly, det koster jo kassen at lave de der ting. Så vi er jo nødt til at erkende,
at vi som land og som nation har været alt for tilbageholdende med at investere i vores egen sikkerhed. Og bekymringen den vokser vel så samtidig med, at Kina nærmer sig Rusland og drikker skål med Putin. Og er det ikke nærmest en accept af, at det er en lovlig angrebskrig, som russerne har i Ukraine? Det synes jeg måske, der skal man nok passe på, at vi ikke er for hurtigt. Altså kinesernes kan man sige, interesse i det her er jo strategisk. Er selvfølgelig at blive verdens dominerende land, som de ser ud til at blive i løbet af et par årtier. Mm. Og for at kunne det, er de jo nødt til, og det er jo sådan er det i udenrigspolitik, at holde sig gode venner med dem, som det giver mening at holde sig gode venner med. Og der har kineserne så på et tidspunkt, jo før Ukrainekrigen, taget en beslutning om at etablere strategisk samarbejde og et venskab, om du vil, med russerne. Jeg tror, at hvis man kigger ind i det forløb, der har været før og efter Ukraine-krigen, så tror jeg, at Xi i Kina har haft en fortrydelse på det der og føler sig lidt underløbet af Putin i den forstand, at Putin sagde, at det der Ukraine det kunne overstås på 48 timer, og det skulle han ikke tage alvorligt. Men nu kan Xi jo se, at priserne stiger over hele verden, at Kinas økonomi lider under, at russerne har foretaget sig det der og ikke været ærlige med det. Så ja, venskab og skål, ja, men jeg tror, at kineserne, hvis du lukker mærke til, hvad Xi siger og sagde, hvad han var i Moskva, så var det jo, at de går ind for, at der skal være fred, de går ind for, at nationale suverænitet skal bevares og beskyttes. Det var ikke sådan ligefrem noget, der understøtter det, som foregår i Ukraine. Så jeg tror, man skal kigge på kineserne, som de spiller på deres egen lille hest, og det kan nogen i et vist tilfælde indebære Putin, i andre tilfælde kan det indebære venskab med nogle andre. Og det bekræfter vel egentlig vores teori om, at Europa skal stå så stærkt som muligt for at være en professionel opponent til kinesisk verdensherredømme. Må jeg ikke her fremhæve inderne, som jo er de nye spillere i det her, og som jo har for længst indset, at kineserne dominerer deres del af verden for meget. Lige om lidt, så faktisk allerede i år, der bliver Indien verdens mest folkerige nation. Ja. De har en enorm potentiale. Stort set, jeg tror det er over halvdelen af befolkningen er under 35 år. De stormer derudad, men de har indset, at de har været alt for protektionistiske og for selvisolerende. Og ikke, mens de bare sidder og ser på, at Kina har bredt sig over det hele, også i det indiske ocean og andre steder i Sydøstasien. Så det, der foregår lige nu, som jeg synes er meget interessant, det er, at alle vil gerne snakke med inderne, som jo kan gå hen og blive den helt, helt dominerende magt ved siden af Kina. Krige, sygdomme og fattigdom kan også betyde migration i verden, ikke? Og EU oplever jo i øjeblikket en stigende adgang for flygtninge, der kommer i både til især Middelhavet, ikke? Hvad er din holdning til det? Er vi solidariske nok i hele EU, eller er det fortsat Sydeuropa, der kommer til at bære de væsentlige byrder? Man kan i hvert fald sige, at det gør de lige nu, og det har de jo gjort et stykke tid, alt den stund, at de ligger, hvor de ligger i de her lande. Det er jo meget vanskeligt at gøre noget ved umiddelbart i den forstand, at de tager over Middelhavet, som du siger. Vi har ligesom fået lukket ruten via Tyrkiet ved at lave en aftale med Erdogan i Tyrkiet. Så nu tager de over Middelhavet, for det er den adgang, der er. Det er et meget, meget vanskeligt spørgsmål, fordi ja, solidaritet, ja. Der er en række lande i det europæiske fællesskab, der ikke ønsker at modtage flygtninge overhovedet. Det kæmper vi med at få dem overtalt til. Men det er jo en national suverænitet, apropos at bestemme, hvem der skal komme ind over grænserne. Der er ligger et forslag fra kommissionen, som har ligget et par år nu, som det svenske formandskab, mens vi sidder her, arbejder på at få noget ny energi i. Men der er ikke rigtig appetit på det, fordi lige nu har vi altså travlt med Ukrainekrigen, vi har travlt med klimaudfordringen, vi har travlt med en digital udfordring. Så det der med migration, det prøver de fleste regeringsledere ligesom at skubbe lidt til side. Det får de nok ikke held med, fordi det presser sig på, som du siger. Der er en ny stigning i antallet af flygtninge, de drukner derude i Middelhavet. Men det forslag, som ligger fra kommissionen, er interessant, fordi det opererer med en ny form for solidaritet, hvor man ligesom kan købe aflad som nation. Men det bliver nok for langhåret at begynde at diskutere her nu, men der ligger nogle tendenser i det, som man godt kan bruge, og som man håber på i sidste ende at få et kompromis hjem om. Ja. Men som sagt, det er ikke det, der står øverst på agendaen for de fleste regeringsledere. Mm. Du er med i mange udvalg og gør et godt arbejde ned i EU, men du er også for eksempel medlem i et udvalg for indre marked og forbrugerbeskyttelse. Hvad går det ud på, Morten Løkkegaard? Jamen, som jeg lige var inde på, så er det det udvalg, at jeg har været, for eksempel har været chefforhandler på cybersikkerhed. Og hvorfor det i sådan et økonomi- eller markeds- og forbrugerudvalg? Ja. Jamen, det er fordi, at i det tilfælde her, der handler det om at beskytte det indre marked, at sørge for, at det indre marked er velfungerende. Det er det udvalgs hoved.
opgave. Ja. Og det vil sige, at det kan jo ikke være noget, at det indre marked bliver ødelagt af, at virksomhedernes mulighed for at lave forretning bliver ødelagt af cyber- og hybridkrig og cyberkriminelle. Så i den forstand hørte det, om man så må sige, under det udvalg at arbejde med cybersikkerhed. Men det udvalg laver jo mange andre ting. Først og fremmest i øjeblikket er jo omstillingen til det digitale. Altså vi går jo fra en verden, hvor vi var analog alle sammen til nu, er alle sammen at være digitale, uanset om vi er private eller vi er virksomheder. Og hele den omstilling, den sker jo ikke bare af sig selv. Vi er nødt til at skabe rammerne for den der digitale udvikling. Vi er nødt til at skabe et digitalt indre marked, ligesom vi havde et analogt indre marked. Så vi får et velfungerende system, hvor virksomhederne kan regne med, at den lovgivning, der gælder i Danmark omkring det digitale, også gælder i andre lande. Det er hovedopgaven lige i øjeblikket, og det bruger vi rigtig, rigtig meget tid på. Der er en syndflod af digital lovgivning, som vi i Bruxelles i øjeblikket oversvømmer hele det europæiske landskab med. Og jeg skulle hilse at sige for virksomhederne, at det er de enige i, at vi skal, fordi de er enige i, at vi skal have det her digitale marked til at fungere, ellers så bliver det for svært. Men omvendt er de jo noget belastet af al den her lovgivning, som de skal indarbejde i deres egne strategier. Sidst vi to talte sammen, det var før, at Putin han angreb Ukraine. Der gav du faktisk, Margrethe Auken, din kollega fra SF i Europaparlamentet, ret i, at der er et problem med, at EU's ministerråd ikke altid orienterer jer i EU-parlamentet om, hvad der foregår, eller hvilke beslutninger, der skal træffes. Er forhandlingsklimaet og tonen blevet bedre, eller er der stadigvæk et problem? Det går jo faktisk endnu stærkere med beslutninger og i forbindelse med Ukraine-krigen nu om dagen. Jeg kan kun tale for min egen gruppe her. Jeg ved, at Margrethe har en mærkesag der, og hun for så vidt har nogle pointer. Jeg kan sige, at det går rigtig godt fremad i den liberale gruppe, jeg er en del af. Jeg er næstformand i gruppen, og vi har faktisk på franskmændenes initiativ indført, at vi mødes før de her ministerrådsmøder, med gruppen. Der mødes vi i gruppen med de ministre, som er involveret. Og jeg ved det præcis selv, fordi jeg har fået det privilegium at være med til at lede nogle af de her formøder. For eksempel på ECOFIN, altså på finansministerens område, på det digitale område. Og så sent som her i sidste uge ledede jeg et landbrugsministermøde, hvor de liberale landbrugsminister mødes en times tid før deres egentlige ministermøde går i gang i rådet. Og på den måde kan vi mødes med nogle af ordførerne fra gruppen og få koordineret og få snakket om, og i øvrigt også få lært hinanden at kende, fordi vi sidder jo i hver sin bygning. Så man kan sige, vi har i hvert fald gjort vores til, at der er en åbenhed og en dialog mellem huset, hvor vi er i, og så rådet. Men altså det, som Margrethe sigter til, det er jo sådan mere konstitutionelt. Det er jo mere, at man får nogle regler for, hvordan forhandlinger kører, hvor åbne de er og sådan noget. Og det kan jeg sådan se langt hen ad vejen godt følge. Morten Løkkegaard, din egen fremtid. Hvordan ser den ud? Om et år, der er der genvalg til Europaparlamentet, eller også går du ud og laver noget andet spændende? Skal du stille op igen fra Venstre til valget? Lad mig sige det på den måde, at vi er i hvert fald langt fremme med de overvejelser. Der skal være en formel opstilling her i foråret, forsommeren, og så vælger vi kandidater i efteråret. Jeg kan sige det på den måde, fordi det er ikke noget, jeg er officielt til at stille ind til endnu, men jeg vil sige det på den måde. Jeg leder vores arbejde med at lave et nyt EU-program. Så man kan sige, at i det ligger der vel også en slags svar på dine spørgsmål. At det bliver nok, jeg kommer nok til at fortsætte et stykke tid nu med det her, fordi jeg synes, der er alt for mange ting, som skal løses i det europæiske samarbejde stadigvæk med de udfordringer, vi lige har snakket om. Tak for det her. Det, du siger her, det bekræfter mig i, at du nu nok stiller op til Europaparlamentsvalget i maj næste år. Mund ikke. Mange tak. Tak til Morten Løkkegaard, medlem af Europaparlamentet for Venstre. Tak til jer, vores gode publikum. Vores nye tv-serie fortsætter her på kanalen med flere danske EU-toppolitikere i portrætsamtale med mig om, hvordan EU håndterer Ukraine-krigens voldsomme bivirkninger. Tak for nu og på gensyn.